Skoringen, Egersund, varsågod. Ja, er jeg kommet til Skoringen? Du er på Skoringen i Egersund. Ja, der er kommet til Skoringen. Ja? Ja, det er Mogens Meyer, som ringer. Ja. Ja, og jeg er leverandør af skuse. Og min specialitet, det er fuldemuse, madsager og modergøjelse, som jeg kan sælge for 2,50. Hvad er det, du sælger? Hammesager, fudesude og laggekød. Rulle? Fudesude. Rullestoler? F for fod, I for rude, A for sude og fudesude. Nej, jeg forstår ikke, hvad du tænker på. Og det er F for fod, A for rude, I for sude og fejlsude rude. Og de kan sælge for 75. Eller 2,50. Ja, nej, beklager, jeg kan ikke svare på det nu, ikke? Ja, er det for dyrt? For jeg har også, det kan sælges for 2,75, og for det er bare skide, det er lurt fra en til anden. Jeg siger ikke for 2,5. 2,5, det er altså 2,5 for in English. Ja. Ja, jeg har en fuldsude og en halvbrejse, som jeg sælger, som er 5,5 og 8,5, som var 4-4, det er som muligt glistro på det bare ski for helvede. Ja, du får snakke med højt og drive butikken, ja. Ja, tak skal du, Kus. Det er godt. Ja, tak skal du, Skuse. Tak skal du, Skuse. Ha det. Ja.